Hej og velkommen til det her netværksmøde. Vi skal jo holde det her netværksmøde, fordi vi skal snakke om Lines mål. Og jeg har taget, så lige Line, så du ved det, så har jeg taget din sagsbehandler med. Og en ny psykolog, som jeg tænker, du måske skulle starte med at gå hos. Som du ved fra vores andre samtaler, så skal vi jo have sat nogle mål her, hvad der skal ske for det næste halve år. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad du synes, du vil have for nogle mål. Det ved jeg ikke. Men er der slet ikke noget, du synes, der kunne blive lidt bedre? Nej. Eller noget, du kunne tænke dig måske? Nej. Altså, vi har jo snakket lidt om det med, at du ryger pot. Ja. Og altså, jeg kunne godt tænke mig, at vi måske kottede lidt ned på det. Men jeg kan ikke se, hvorfor det er et problem. Og der er jo også en sundhedsskadelig faktor, det er, at det er farligt på sigt for dig at ryge hash, fordi det er ikke særlig godt for hjernen. Og at det er pisse dyrt i længden, så du kan komme ud i økonomiske problemer. Udover det, så er det også lovligt her i Danmark. Ja. Så du kan jo godt se, Line, at der er mange ting, der taler for, at du skulle stoppe med det, og vi vil jo selvfølgelig støtte dig. Ja, og det ved jeg også, at Karoline, din veninde, gerne vil. Ja, men altså, det er bare svært, ikke? Når det er, man er blevet afhængig. Ja. Men det er også derfor, vi har taget en psykolog med, så at hun vil kunne hjælpe dig. Ja. Det er hvad vi skulle høre lidt, hvad hun har at sige, hvad hun kan hjælpe dig med. Okay. Jamen, jeg kan tilbyde Lena, at du kan komme i terapiforløb sammen med enten en veninde eller din kontaktperson, eller du kan også tage din sagsbehandler med. Ja, jeg vil gerne tage med, hvis det var. Hvis du har brug for Det er det. det også. Ja, vi kan jo starte med en gang om ugen. Hvad siger du til det? Altså, jeg vil lige prøve at tænke lidt over det. Altså, jeg kunne godt se, at det er en mulighed for at hjælpe mig. Ja. Men, ja, jeg skal lige tænke lidt over det. Ja. Og Rikke, hun har hjulpet nogle af de andre unge her på stedet, så du kunne snakke med dem og eller høre, hvad de synes om det. Okay. Men er der flere mål, du synes, at vi skal tale om? Altså, nu når vi er i gang, så vil jeg gerne stoppe med at skære i mig selv. Fordi, altså, jeg har det rigtig, rigtig hårdt. Det er jeg glad for, at du siger, at du gerne vil stoppe med det. Det har vi også snakket om, jeg og vi synes, det skulle på, ikke? Jo. Skal vi så... Og man ved jo også, hvad det kan ende ud i. Det håber jeg også selv, du er klar over. Jeg ved det godt, og det er ikke særlig pæne ar, jeg har. Jeg kan jo også komme i et gruppeforløb sammen med andre, der er selvskadende børn. Ja. Hvis du vil være interesseret i det, selvfølgelig. Det er jo noget, vi kan aftale med din kontaktperson og med dig, hvis du vil det. Jeg vil prøve at give det et forsøg i hvert fald. Ja. Okay, så jeg skriver ned, at vi tager... at du skal stoppe med at ryge. Ja. Og at du skal til psykolog. Og at vi skal prøve at få dig til at stoppe med at skære jer selv. Ja. Og så vil jeg også gerne have et bedre forhold til min mor. Ja. Det kunne være, at hun skulle med til psykologen så. Er det også noget? Det kan hun Du også. tilbyder? Kan vi gøre det? Så mor også kommer med. Ja. Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Ja. Så skal vi jo bare lige have snakket om, hvordan vi kommer hen til de her mål. Ja. Det med at stoppe med at ryge, der kan vi jo sige, at du kommer til psykolog, og vi finder noget behandling. Det har du, Stine. Har du ikke nogen steder, hun kan komme hen? Jeg har nogle brochurer, du kan få, og nogle professionelle mennesker, som kender til de her problemer, og hvordan en afhængighed er, og så videre. Så jeg tænker, at der er god mulighed for, at du kan stoppe. Men det synes jeg lyder som en rigtig god idé, Line. Så... Ja. Og vi kan jo bare snakke om det bagefter, hvis du lige vil høre lidt mere om det. Det vil jeg meget gerne. Så det skriver vi, at Stine hun kommer med nogle folder. Ja. Og så er der jo nogle psykologsamtaler. Det har vi jo også. Det kan du starte hvornår? Så hun kan starte næste uge. Så kan vi starte med en dag, og så kan vi sådan køre det op til sådan 2 gange. Hvad er der behov for, ikke? Hvordan har du det med det? Det synes jeg er fint, men jeg vil ikke starte for meget. Okay, så 1 gang om ugen måske? Ja. Og jeg kan godt tage med første gang, hvis du gerne vil have det. Ja. Okay. Skal vi sige på tirsdag? Vi siger på vi kan tirsdag. starte? Klokken 10. Ja. Jo, så skal jeg tidligt op. Det kan du godt.
Ja, og så er det med at skære i sig selv. Der synes jeg også, det skal være noget behandling. Ja. Synes I ikke? Jeg ved, at Rigshospitalets psykiatriske afdeling, de tilbyder, ikke den psykiatriske afdeling, men de har nogle tilbud om, at man kan komme ind som anonym omkring med det med at lave selvskade på sig selv. Og det ved jeg, at jeg har god erfaring med, at der er rigtig mange unge i din alder, som synes, at det er rigtig godt, fordi man kan have lov til at være anonym. Der er også gruppeterapi, hvor man snakker om det med andre på sin egen alder, om hvordan det er at skære sig selv og alle de her ting. Men jeg tænker, at det vil være bedst, hvad du selv vil. Altså om du enten vil i gruppe, eller om du vil anonym rådgivning, det er op til dig. Jeg har god erfaring med begge dele. Ja, altså jeg tænker, at jeg gerne vil være alene. Altså jeg vil gerne være anonym. Jeg har ikke lyst til med andre. Jeg har ikke brug for, at andre skal vide, hvad der er sket med mig. Og så det har jeg ikke brug for. Jeg vil gerne have, at det skal være anonym. Det synes jeg også er godt, at du kan sige, hvordan du godt vil have det. Og så var det med din mor. Ja. Yeah. Der synes jeg, vi kan starte med at finde ud af, at vi snakker med din mor her en af dagene. Og finde ud af, at hun skal med til en psykolog-time. Ja, det lyder som en god idé. Det kunne være, at du skulle starte alene, og så anden gang kan mor komme med. Jeg tror, det skal være, jeg tror, hun kommer ind længere i forløbet, så du lige sådan, vi lige får behandlet alt det der første, ikke? Jo. Og så din mor, Jo. og så alt det. Ja. Og du skal jo vide, at det er en lang proces, det her. Så, men der er en ende på det. Du skal nok komme til at få det godt igen. Det ved jeg, din kontaktperson også. Det du starter med i hvert fald, og kan se, at du godt vil gøre det bedre. Det er et skridt i den rigtige retning. Det er det i hvert fald. Jamen, det tror jeg egentlig var det, vi skulle snakke om. Har I noget tilføje til det? Nej, det har Det synes jeg ikke. Jeg synes, du har gjort det rigtig godt lige. Ja. du har klaret tak. noget flot. Hej og velkommen til netværksmødet. I dag skal vi snakke om neglelak. Men når jeg snakker, så skal jeg være klar. Det er en lille pæk, ligesom sidste. Har du noget, du lige vil drøfte omkring Line-sagen, inden vi sætter nogle mål? Nej, det synes jeg ikke. Godt, vi skal altså til at have styret Line nu. Nej, det er dig, der skal styre Line. Jeg kan se det på kameraet, så du må godt tage op og holde til her. Det tror jeg ikke, du kan se. Kan man se hende? Okay. Okay. Det er vel ikke, fordi de tror, hun er ægte, vel? Altså, Kom jeg nu. ved godt, hun er fake. Line. Kontaktperson. Psykolog. Sagsbehandler. Og kameramand.